Flere og flere kvinder, de vælger at føde hjemme i stedet for på hospitalet, i hvert fald i Region Sjælland, hvor man som det eneste sted i landet har en særlig hjemmefødselsordning. Og en af dem, som sagde nej tak til at føde på hospitalet, det var dig, Jeanette Wøldike. Godmorgen og velkommen. Tak. Du har taget din mand Jesper Havlund med, og jeres snart 1-årige datter Leonora. Og velkommen også til dig, Susanne Warming. Du er jordmor med speciale i hjemmefødsler ved Region Sjælland. Og allerførst, Jeanette, hvorfor tænkte du, lig derhjemme og føde, det er da det, jeg skal? Jamen, det gjorde jeg faktisk, fordi jeg havde hørt fra en række bekendte og veninder i min omgangskreds, at da de valgte at føde deres første barn på sygehuset, havde haft nogle ret så voldsomme fødsler. Og så tænkte jeg... Voldsomme hvordan? Hvad var det, de havde oplevet? Jamen, de havde oplevet, at de egentlig havde haft normale graviditeter, og da de kommer ind på sygehuset, så af forskellige årsager, så går fødslen hen og ender med enten, at de går voldsomt i stykker, eller at decideret kejsersnit. Og det var kvinder, det var stærke kvinder, alle aldre og alle typer, så det undrede mig egentlig lidt. Og så blev jeg meget påvirket af, at medierne generelt fortæller om jordmødre, som har vanskelige forhold på sygehuset, hvor de på grund af tidspres og nedskæringer egentlig ikke kan give den omsorg til kvinder, fødende kvinder, som de har brug for. Så det var det, du tænkte, at der kunne du hente noget andet, hvis du fødte derhjemme? Jeg tænkte, at jeg ville vælge bedst mulig omsorg til mig selv og min datter, og så begyndte jeg at undersøge, om jeg kunne føde derhjemme. Jesper, hvad tænkte du, da Jeanette kom og sagde, at det skulle foregå derhjemme? Jeg tænkte, at det var noget biodynamisk halal hippie-fis. Altså, det var der ikke nogen grund til. Der var masser af andre kvinder, og det tror jeg stadig på, der er, som har gode oplevelser på hospitalet. Men det var selvfølgelig min opgave at bakke op om Jeanette. Det var trods alt hende, der havde båret frugten i de sidste 9 måneder og også skulle levere varen til sidst. Jo. Men blev du overbevist om, at det kunne være en god idé? Ja, for da vi først kom til at tale alvorligt om det, så fandt jeg ud af, at det drejede sig om 2 basale ting, nemlig tryghed og nærvær. Tryghed og nærvær til jordmoren og nærvær til vores hjem. Og det var 2 ting, som de 2 meget professionelle jordmødre i den grad bakkede op om. Og netop, Susanne, fordi hvad er det for en ordning, den her hjemmefødselsordning? Hvad for en pakke tilbyder I de gravide? Jamen det vi står for, det er, at vi har kontinuitet i hele forløbet. Det vil sige, at familien følger 2 jordmødre, og det er gennem graviditeten, hvor vi afsætter en hel times tid til hver konsultation, og man har konsultationer efter behov. Det vil sige, at nogle har jo mange ting, de har problemer med, som de måske er bange for i forhold til fødslen, og det er tid til at få bearbejdet. Plus at få fundet ud af, hvad er det for nogle styrker, den enkelte kvinde har. Så man kan gå ind og fokusere på dem og hjælpe hende til, at det her, det kan hun godt. Så fødslen har vi god tid også. Ja. Og er der en kvinde, altså kvinden og familien kender jordmoren, og i barselstiden har vi også kontakt med dem hele den første uge, inden sundhedsplejersken overtager, så vi hjælper dem godt i gang med det nyfødte barn. Og når man føder på hospitalet, så kan man jo risikere at være på nogle forskellige. Hvis det er en lang fødsel, så er der måske 4 forskellige jordmødre indover, når det virkelig gælder. Så det oplever man i hvert fald ikke med den her hjemmefødselsordning, at der er, som du siger, kontinuitet. Men du må have haft nogle betænkeligheder, altså for jeg ser jo billeder for mig, at barn kommer ud med navlestreng om hals og helt blå i hovedet, eller livløs, eller noget, hvor man kan sige, der vil man babu køre dem videre til nogle læger og nogle afdelinger, hvor de står klar under hårdt, hvidt skinnende lys til at gøre alt, hvad de kan for at redde ens barn. Og så ligger man der ligesom derhjemme i Hessian-sofaen. I Hessian-sofaen, hvordan kunne du vide det? Ved du hvad, det var det samme sted, jeg startede selv jo i virkeligheden med de betænkeligheder. Men lige præcis det, som Susanne siger med, der er 1 time til 1,5 gangs konsultation per gang. Og der kan vi jo få aflivet mange af de her myter og skrækforestillinger, vi har. Fordi jordmoren, hvis det er, at der sker noget undervejs, som er den mindste smule bekymrende, hjertelyd eller navlestreng eller hvad som helst, så er det signaler, som viser sig 3 timer, inden noget går galt. Og så bliver man stille og roligt transporteret i en ambulance og kommer på sygehuset. Men langt størstedelen af hjemmefødslerne går jo godt. Og det er noget med 70%, tror jeg, vi snakkede om, at de fødende kvinder er sunde og raske og kunne lige så godt føde det barn derhjemme, trygt og nede på gulvet på alle 4, ligesom jeg valgte under mit fjernsyn, og have den hyggelige stemning med sig. Og det vigtigste for mig, det var, at jeg kunne se, at for en tilsvarende sund og rask gruppe kvinder på sygehuset, hvis du sammenligner den med hjemmefødselsordningen, så har de bedre statistik. Altså sundere forløb for mor og barn. Børn, der kommer ud uden smertelindring eller noget som helst, og som for det kan man, det er noget af det, man ikke kan få under forløbet. Altså selvom man ligger og truer dig på livet, så findes der jo ikke nogen former for dulmende medicamenter undervejs. Det gør der jo. Altså omsorg er jo meget dulmende i sig selv, kan man sige. Der er ikke noget hardcore, men i pilleform eller noget flydende, man kan skyde ind i kroppen, vel? Men nu skal man jo huske, at hjemmefødsel, det er jo et tilvalg. Det er ikke et fravalg af sygehuset.
Og vi siger jo til alle kvinderne, jamen hvis det er, at jeg får brug for noget smertestillende, eller af en eller anden grund gerne vil ind på sygehuset i løbet af fødslen, så kører vi jo bare ind. Ja. Det er jo ikke sådan, at de skal føde hjemme for jordmorens skyld, for nu er det besluttet. Man gør jo, hvad de har brug for. Og det oplever vi så bare, det har de så ikke brug for, når vi er i det. Så det, de kan få i hjemme, er altså tilstrækkeligt. Og hvordan gik det så, Jesper? Jamen, det gik jo fantastisk. Altså, mange af de ting, der blev fortalt om her, det var jo de ting, der skulle med til at overbevise mig også. Og da vi først havde været igennem alle statistikkerne, havde jeg sagt, jamen så var det bare den vej, vi skulle. Og det gik jo rigtig fantastisk. Altså, jeg blev vækket af en ane hånd klokken 7 om morgenen, og Jeanette sagde, at hun mente, at jeg nok skulle være far. Altså, hun var jo fuldstændig stålsat i sin overbevisning om, at hun ville gå en uge over tid, så barneværelset var selvfølgelig ikke færdig. Så jeg skulle lige nå at male færdig, og det blev jeg så færdig med klokken 3:30, og så gik vi i gang med at fylde vand i karret, og så 4:30, tror jeg, fødslen gik i gang, og 8:30 havde vi Leonora. Så det var faktisk rigtig, rigtig hyggeligt, fordi man gik rundt der og lavede kaffe og spiste boller, og fuldstændig han har sagt, just another day at the house. At du maternity house. Ja, lige præcis. Og du nåede at male færdigt. Det var jo fantastisk. Så havde du nemlig ro i sjælen til ligesom at koncentrere dig om at få det barn ud, nu der var malet. Ja. Men hvordan oplevede du det? Altså, hvad for nogle billeder har du på nethinden, når du tænker tilbage på den fødsel? Du lå på alle 4 under din fjernsyn, fordi du så fjernsyn, eller hvad? Ja, jeg så God Aften Danmark. Nej, det gjorde jeg nu ikke. Jamen altså, det der er i at føde hjemme, det er, at du er i dine egne omgivelser. Du er tryg. Jordmoren kommer ud til dig. Altså, mit vand gik om morgenen, og så kom jordmoren ud og undersøgte mig og sagde, der går noget tid endnu, så jeg kører igen, og så ringer du, når du ikke kan holde det ud længere. Så gik der 8 minutter, så ringede du igen. Nej, der gik faktisk, det var først klokken 3, jeg ringede 6 timer. Og så var hun hos mig, og jeg kendte hende. Vi har drukket spandevis af kaffe sammen. Der var en gang, jeg måtte smide hende ud efter 2 timer, fordi nu havde hun ligesom været der længe nok, og vi havde hygget nok. Så jeg kendte hende, hun kendte mig, hun vidste, hvordan jeg ville føde. Så jeg sad i mit kæmpe store 400 liters fødekar, indtil jeg ikke kunne mere, og så kom jeg op, og så endte jeg bare med at føde på alle 4, fordi det var naturligt for mig. Og det måtte jeg. Så jeg havde en vidunderlig fødsel, selvom den var langstrakt. Og det jordmor sagde til mig, hvis vi havde været på sygehuset, så kunne du godt regne med, at vi havde givet dig V-stimulerende drop, og så havde vi klippet dig og taget dit barn med kop. Men fordi hun kendte mig, og fordi hun hele tiden var nede med hjertelydsmåleren og kunne måle, at hun havde det fint, så fik jeg lov at føde selv på V'er, der egentlig klingede af. Og det er det, jeg er overbevist om. Det kan kun lade sig gøre, fordi jeg var tryg. Ja. Så det trækker op til, at hvis I skal have flere børn, Jesper, så er det på samme facon? Det er sgu nok samme måde, ja, det tror jeg. Jeg skal bare høre dig kort til sidst, Susanne. Som sagt, i Region Sjælland, som er det eneste sted i landet, hvor den her ordning findes, der er der flere og flere kvinder, der har valgt. Det er nærmest doblet på de seneste år, hvor mange der vælger. Hvad er forskellen for dig? Jamen, det er en stor forskel, at jeg var jo også rigtig glad for at arbejde på sygehuset, men der var hele tiden noget, jeg gik og savnede i min hverdag, og alt det kan jeg jo få opfyldt, når jeg arbejder i hjemmefødselsordningen. Og det handler om den ro og kontinuitet, man kan give, for at kvinden får de optimale muligheder for at føde. Så jeg kan jo kun anbefale, at det er noget, der føres ud i alle de andre regioner i hele Danmark. Det er hermed givet videre i hvert fald. Tak til alle 3. Alle 4. Tak.